I den nuværende nyhedsstrøm kan det nogle gange være svært at forblive optimistisk og håbefuld. Man tænker, måske kan det overhovedet blive værre, når den ene dårlige nyhed overtager den anden. Det sker nu, og det er sket før. Som dengang i 2021, hvor Taliban tog magten i Afghanistan og besværligt gjorde det humanitære arbejde for de mest trængende herunder at støtte kvinder og piger. Så spørgsmålet er, hvor finder man optimisme og håb, når alt er breaking? Svaret er ved at lytte. Lytte til for eksempel Mellemøstkorrespondent Simian. Simian, der var i Afghanistans hovedstad Kabul, den dag byen faldt tilbage i Talibans hænder. Her får du historien om Simian og den lille pige med den pink kjole. God fornøjelse. Du lytter til en original podcast fra Caritas Danmark, støttet af Danida. Welcome to special coverage of Afghanistan, where the Taliban is now effectively in control. A few moments before we came on air, there was gunfire from behind me. There had been gunfire earlier in the day. That we're not sure what that incident was. I dag bliver angrebet altså lige udenfor, og det sted, der bliver angrebet, hvor flygtningene bliver dræbt, altså kvinder We're very near, but they're now in town. It's very, very, very tense. It has been for the last few days, to be honest. But as you can imagine, today it is it's gone to a new level. Prolog. Skal ikke. Sted. Hjemme hos journalist og mellemøstkorrespondent Simian. Tid. I dagene op til Kabuls fald. I dagene op til Kabuls fald den 15. august 2021, der går jeg rundt og er et kæmpe dilemma. Min ældste søn, Adam, skal fejre sin 7-års fødselsdag med en stor fødselsdagsfest om søndagen den 15. august, hvor vi har inviteret en masse gæster. Så jeg går og tænker, Adam skal holde fødselsdag, og han er optaget af en lagkage, vi skal have, om den skal være tigerformet eller løveformet. Og jeg er i kontakt med mine venner og forbindelser i Afghanistan, der nu begynder at sige til mig, du skal ikke rejse herned. Situationen er meget, meget skrøbelig, og det kan kollapse når som helst. Og alle, der er korrespondenter hernede, prøver at komme ud af landet, og der er ikke så mange fly. Alligevel, så er der noget, der trækker i mig. Og for at forstå den galskab, der ligger i, at der er noget, der trækker i mig til at tage afsted hen, hvor alle er på vej ud, så skal man forstå, at Afghanistan har en meget særlig plads i mit hjerte. Afghanistan er et land, hvor jeg har mødt grænseløs gæstfrihed og kærlighed fra fremmede. Selv de fattigste har delt deres sidste stykke brød med mig, eller budt mig på te i deres lerhus i Helmand. Jeg har boet i Afghanistan, jeg har lært sproget, så jeg går og tænker, jeg bliver nødt til at tage ned, fordi jeg føler, at jeg står i gæld til afghanerne. For alt det, de har givet mig gennem årene, der skal jeg give noget igen, og det er min stemme. Og det er ved at fortælle den her historie, som jeg ved bliver verdenshistorie. 20 års krig slutter på en måde, hvor amerikanerne er ved at trække sig ud. Og hvad kommer der så til at ske? Og der er der jo mange, der allerede nu er ved at konkludere, at Taliban er på vej tilbage, for de har ligesom været på fremmarch længe. Og derfor, fredag morgen, da vi vågnede, der sagde jeg til Adam, skat, jeg kommer ikke til at være der til din fødselsdag på søndag. Og han begyndte at græde sådan, hvorfor mor? Så jeg, fordi mor skal ud at rejse. Hvor skal du hen? Jeg skal til Afghanistan. Men du har lige været der, og jeg havde lige været der for en måned siden. Og han ved jo ikke, hvad Afghanistan er for noget. Og han ved ikke, vi ser ikke nyheder, vi viser ikke børnene, hvad mor nogle gange laver, for de skal ikke gå og være bekymrede. Så han siger, men hvorfor skal du derned? Kan du, altså, og så siger min mand, og jeg vil så sige, min mand Allan har altid støttet mig og bakket mig op. Men den her gang, der siger han bare, det gør du simpelthen ikke. Du rejser ikke ned, når du taler med alle dine kollegaer, der er på vej ud, så er det jo vanvittigt at gøre det her. Du har 2 børn. Og så siger jeg, prøv at høre, Allan, det er verdenshistorie, og det er mit Afghanistan. Jeg er nødt til at tage tilbage. Kapitel 1. De 3 advarsler. Sted. Kabul. Tid. Den 15. august kl. 6:30. Da jeg lander søndag morgen i Kabul, der ligner alt jo det, som det plejer. Solen skinner, bjergene, som jeg elsker, og de mystiske bjerge, som jeg holder af, er der. Min søde chauffør med krøllerne, som jeg har kendt i mange år og arbejdet sammen med, han er der. Men det første, han siger, det er, hvad laver du her? Er du sidder og bliver i lufthavn og rejse ud? Du ved godt, at Taliban er på vej ind i Kabul. De har omringet hele byen. Og så siger jeg, prøv nu at høre, alt er godt. Nu tager vi over på et hotel. Og byen ligner jo sig selv,
Folk er på vej på arbejde, der tigger på gaden, søndag en hverdag i Afghanistan, så alt er normalt. Det er det, der er så vildt. Alt er bare normalt. Og så er det, jeg tjekker ind på det her hotel, og det første, jeg møder, det er, at jeg møder flere af mine korrespondentvenner fra andre lande og afghanske journalistvenner, der står i lobbyen og er på vej til lufthavnen og siger, hvad laver du her? Og så er jeg sådan, jamen, jeg er lige landet. Er du sød at tage med os til lufthavnen? Kan du se, vi alle sammen er på vej væk? Jamen, jeg skal lige, du ved. Så møder jeg heldigvis nogen fra Sky News, som sidder ude i restauranten. Og dem kender jeg ikke. Jeg har fået kontakt til dem. Og jeg har simpelthen brug for lige at alliere mig med nogen, der er lige så skøre som mig, som siger, vi er ikke på vej afsted, vi bliver. Så er jeg sådan, okay, og jeg indlogerer mig på mit værelse. Men så sker der det de næste kommende timer, er jeg i kontakt med alle. Altså, jeg er jo sådan en, der kender både ministre og alle mulige højt placerede mennesker, men jeg kan godt se, at tingene, der er noget under opsejling. Så pludselig så hører jeg skud udenfor. Og da jeg så hører de der skud, der panikker jeg. Så jeg skynder mig på mit værelse og tager nogle ting og lader resten blive, fordi jeg panikker. Og da jeg så kommer ud på gaden i bilen, der er der panik. Altså, tingene har bare ændret sig på få timer. Der er panik i gaden, der er trafikprop, der er masser af biler, der er på vej til lufthavnen, på vej væk. Folk har været ude og hente deres børn i skoler. Der går masser af mennesker rundt på gaden. Og folk er bare ved at lukke ned, fordi det, der er sket nu, det er, at Taliban er på vej ind i Kabul. Jeg ender med at tage over til en kammerat, som har et kontor midt i byen. Og han er en af de få af mine afghanske venner, som siger, jamen jeg kan jo ikke flygte. Jeg har sørget for, at min familie kan flyve ud i morgen. Men det her, det er jo hele min forretning. Jeg kan ikke bare efterlade alt det her. Jeg har ansvar for alle mine ansatte. Men alle andre ringer til mig og siger, hvor er du hen? Vi er på vej til lufthavnen. Vi prøver at komme ud. Og der er trafikprop hele vejen til lufthavnen. Så jeg bliver hos min kammerat og går op på hans tag for at se, hvad der sker i byen. Og rapporterer derfra. Og det er breaking news. Fordi nu er det sådan, okay, Kabul er ved at, hvad sker der nu? Det er timerne op til Kabul falder. Og så pludselig bliver der bare meget stille. Altså pludselig er det som om, at altså, alt bliver bare meget stille. Så jeg står derude på taget og tænker, hvorfor er der så stille i byen? Altså stilhed er jo mere skræmmende end kaos og larm. Fordi stilhed er tegn på, at der er et eller andet virkelig forfærdeligt under opsejling. Kapitel 2. Skønhedssalonen med de hvidmalede ruder. Sted. Kabul centrum. Tid. Den 15. august kl. 12:15. Så jeg kører faktisk ud fra min kammerat. Altså, han er protesterer og siger, det skal du ikke, og det skal jeg. For jeg siger, jeg er her jo for at vise danskerne, hvad der sker. Jamen, der sker ikke noget. Alt er gået i stå. Taliban er ved at komme tilbage til magten. Og så siger jeg, så skal jeg jo vise det. Så jeg kører ud med min chauffør, der er virkelig nervøs lige nu og bange for hans familie. Og vi kører ud på gaderne i Kabul, og pludselig, så er der bare tomt. Altså, jeg kender jo Kabuls gader bedre, end jeg kender Københavns gader. Jeg har boet dernede. Jeg har færdedes rundt og gået rundt på gaderne. Jeg elsker de her små, eksotiske steder. Og pludselig er der er ikke nogen biler. Og så tænker jeg, shit, det er ikke godt det her. Og så stopper jeg ved en skønhedssalon, hvor jeg ser, at vinduerne er malet hvide. Og det gør jeg jo, fordi at jeg kender Kabul så godt, at jeg lægger mærke til det. Og så filmer jeg, mens jeg står foran og viser, ja, det her det er et konkret eksempel på, at Taliban er på vej tilbage, de her hvide ruder, fordi at Taliban tolererer ikke billeder af kvinder. Og jeg ved, at her plejer der at være store plakater af kvinder med lækre læber og læbestift og smykker. Og nu er det her et symbol på, at der er et eller andet, der er ved at ske. Og det er fordi, at de der skønhedssaloner, jeg taler med ham, der sidder foran, og han siger, at vi er jo bange for, at de smadrer dem, så derfor så har vi malet det helt hvidt. Og jeg når at filme det, og så kommer min chauffør og siger, vi skal køre nu, fordi der er en bil uden nummerplader, der er kørt forbi 2 gange. Og det er jo fordi, jeg har arbejdet med ham så mange år, så jeg har jo oplært ham i, at han skal være mine ekstra øjne og ører, fordi at kidnapningstruslen er altid det værste. Så jeg reagerer på det instinktivt og siger, tak, lad os sætte os ind i bilen. Så begynder vi at køre, og vi drejer rundt om hjørnet, og så ser jeg jo det syn, som jeg jo aldrig troede, at jeg skulle se, som bliver the moment, hvor tingene bare ændrer sig. Jeg ser en pickup truck med Taliban-krigere, med Kalashnikov, der bare kører forbi mig,
Og jeg kan huske, at jeg stadigvæk sådan får gåsehud og tænker, var det en film? Er det en film, jeg er med i, eller er det ægte? Fordi jeg har gennem årene interviewet Taliban-krigere rundt omkring, og Taliban-ledere rundt omkring i landet, men ikke set dem køre rundt i Kabul, som om de var herrer. Og det er de jo. Og der bliver jeg helt... Og jeg er når at tænke, shit, hvis de opdager, at jeg er dansk journalist, altså fra landet, hvor de laver tegninger og Mohammed-tegninger, så ved jeg ikke, hvad der kommer til at ske. Fordi lige nu er der ingen, jeg kan ringe til. Den danske ambassade er allerede rømmet og taget ud til lufthavn. Det gjorde de, da jeg landede om natten, fordi folk vidste, hvad der var ved at ske. Jeg kan ikke ringe til nogen af mine NATO-kontakter. Jeg kan ikke ringe til den amerikanske ambassade. Alle mine kontakter højt op i det afghanske regeringssystem, ja, de er alle sammen på flugt. Og vi får melding om, at præsidenten er flygtet i en helikopter til nabolandet Tajikistan. Så shit, tænker jeg bare. Hvem skal redde mig, hvis der sker noget? Så jeg skynder mig tilbage til min kammerat. Og der er jeg sådan, oh my god. Og det bliver nogle lange timer, fordi så står jeg og rapporterer og fortæller, hvad jeg lige har set, og jeg er i kontakt med mine venner, som er panikslagne, mine afghanske venner, for de prøver at komme væk fra landet, og jeg siger, jeg har lige set de første Taliban-krigere, og hvad skal jeg gøre? Og tiden går, og så er det, jeg ender med at tale med min sikkerhedsrådgiver i Danmark, som presser mig til at forlade det her sted. Altså han siger, du kan ikke blive der hos din kammerat. Hvad er din plan, hvis Taliban kommer og banker på døren? Og det ender med at sige, at jeg tør ikke at bevæge mig ud, fordi jeg har lige set Taliban-krigerne, og hvis de opdager, at jeg er her, og 5.000 fanger fra et fængsel er lige blevet løsladt, og der er både IS-krigere, og der er Al-Qaida, altså hvis de finder ud af, at jeg er her, og så siger han bare til mig, min sikkerhedsrådgiver, problemet er bare, jo længere tid du venter, jo værre bliver det, fordi jeg kan regne ud, at Taliban kommer til at opsætte kontrolposter i hele byen, og hvis du bliver stoppet, og de finder ud af, hvem du er, så kan jeg garantere for din sikkerhed. Kapitel 3. Den blå burka. Sted. På vej mod lufthavnen. Tid. Den 15. august kl. 18.56. Det ender med, at jeg trækker den i flere timer, fordi jeg faktisk er bange for, at shit, hvad nu hvis jeg bliver stoppet på vejen? Og jeg udskyder den jo lidt for længe, fordi det når at blive lidt mørkt. Og så sætter jeg mig ind på bagsædet af bilen med min søde chauffør, der stadig er mere og mere bange, og siger undskyld, at jeg har sat dig i den her situation, at du ligesom har ventet på mig så længe. Du skal tilbage til din familie, men hvis du bare vil køre mig over til det hotel, der ligger ved lufthavnen. Fordi det siger min sikkerhedsrådgiver, er det eneste sikre sted. Og jeg kender ikke det her hotel ved lufthavnen, så jeg kan regne ud, det er et sted, jeg ikke gider at være. Det er garanteret et sted med sikkerhedsvagter, og det er ikke sådan, jeg arbejder. Jeg kan godt lide at bevæge mig rundt. Jeg har aldrig boet på sådan nogle steder, hvor der har været 1000 vagter, eller jeg kan godt lide at være blandt folk og tale med dem. Og så er det, at min chauffør jo har skaffet det, som der er den vigtigste beskyttelse, jeg kan få. Det er ikke min skudsikre vest, jeg har med, eller min hjelm. Det er en blå burka. Så jeg tager den blå burka over hovedet og gemmer mig. Og håber på, at der ikke er nogen, der opdager, at jeg ikke er en afghansk kvinde. Og så begynder vi at køre, og jeg ser, og jeg ærger mig den dag derover, jeg ikke filmede det, men det var en ret intens situation, fordi jeg er virkelig bange for, at jeg bliver opdaget. Det er, at jeg kan se ud af hullerne, og når jeg vifter den op, at der er masser af modkørende knallerter, masser af modkørende biler, og det er Taliban-krigere, for jeg kan se silhuetterne af våben. Og vi er de eneste, der kører den modsatte vej. Og der er kun et par kilometer til det der hotel ved lufthavnen, men det føles som om det er en evighed. Og midt i alt det her, mens jeg sidder og er bange under burkaen, så får jeg en sms fra min mand Allan, der skriver, hej skat, jeg skulle hilse fra alle gæsterne. Vi hygger os her til fødselsdagsfesten. Vi håber, du har det godt. Og det lyder helt hen i vejret, og jeg kigger på den der sms, og så svarer jeg fandme. Og jeg tror, set i bagspejlet, grund til at svare det, fordi jeg er bange for, at der sker mig noget, så jeg har behov for, at Allan ved, hvad det er, der sker. Fordi normalt vil jeg aldrig belemre ham med alle de her mellemregninger. Jeg har stået med missilangreb omkring mig uden, og hvor jeg bare siger, alt er godt, no stress, for han skal ikke være bekymret, når han sidder så langt væk. Så jeg svarer og skriver, hej skat, så må du hilse alle gæsterne fra mig, fordi klokken er jo eftermiddag i Danmark, så de holder Adams fødselsdag, og synger fødselsdagssang, så skriver jeg, skat, hilse alle gæsterne fra mig. Lige nu er jeg på flugt gennem Kabul, gemt under en burka på vej til lufthavnen. Og så svarer han jo med det samme. Shit, hvornår skal du flyve? Hvornår er du i lufthavnen? Hvornår er dit fly? Og så skriver jeg, Allan, lufthavnen er lukket.
Så jeg er jo fanget. Altså, det scenarie, som vi havde opridset som det værste, er jo nu sket. Jeg kan ikke komme ind og ud af landet. Taliban er nu gået ind i præsidentpaladset og har erobret byen. Så 20 års krig er nu sluttet med, at Taliban har generobret byen, og nu er Kabul faldet. Og jeg står der pludselig på det der hotel ved lufthavnen, og tænker, at det er jo sådan, slet ikke sådan et sted, jeg vil være. Der står masser af soldater. Men grunden til, at jeg er der, det er fordi, at britiske specialstyrker har overtaget kontrollen. Og det er det eneste sikre sted for mig at være. Og så opdager jeg jo, at der er andre udenlandske korrespondenter, der også er på det her hotel. Men det, der så sker de kommende døgn, er, at en efter en, så forlader de andre korrespondenter stedet. De bliver evakueret af amerikanerne, der har taget kontrollen over lufthavnen. Og vi ender med at være 8 pressefolk, blandt andet Sky-holdet fra Storbritannien, og en britisk journalist fra The Independent, og så et hold fra USA, og så mig. Så vi er 8 pressefolk, der allierer os med hinanden, og jeg kendte jo ikke rigtig nogen af dem i forvejen. Og vi beslutter os for, at vi bliver her, så længe vi kan. For det her det er verdenshistorie, og det er vigtigt, vi er her. For hvis alle andre er smuttet ud, så ved vi godt, hvad der kommer til at ske. Både at der ikke kommer billeder dernede fra, nummer 2, at vores regeringsledere, altså Joe Biden, Mette Frederiksen osv., kan sige hvad som helst, uden at blive udfordret. Fordi det, der sådan set sker, det er, at vi jo ser det kaos, der udspiller sig foran lufthavnen. Altså med babyer, der bliver kastet over pigtrådene, med desperation, der vokser, og folk, der står med kloakvand til op over knæene og vifter med deres pas. Jeg møder en desperation og elendighed, som jeg ikke har mødt på samme måde før. Welcome to special coverage of Afghanistan, where the Taliban is now effectively in control, including in the capital Kabul, as people desperately try to leave. We start with this report from our diplomatic correspondent, Paul Adams. At Kabul airport, the desperation is dangerous. An American military transport plane on the runway this morning, mobbed by Afghans trying to flee their country. Eventually, the plane takes off. Moments later, as it gains altitude, it appears that 2 people fall to the ground. Kapitel 4. Den lille pige med den pink kjole. Sted. Kabuls lufthavn. Tid. Den 21. august, 6 dage efter Kabuls fald. Vi er jo på det her hotel ved lufthavnen, som jo er lige ved siden af landingsbanen. Og så bliver vi kørt af amerikanske soldater til selve terminalerne i lufthavnen, hvor jeg møder en masse børn, som er blevet væk fra deres forældre. Og det altså, der er både en 5-årig dreng, og så er der nogle piger, og så er der drenge på 11, 12, 13 år, som er helt ulykkelige over, at de midt i det der kaos uden for lufthavnen er blevet væk fra deres forældre. Og nogle af dem har ikke set deres forældre i flere dage. Og da de opdager, at jeg taler sproget, fordi jeg taler lokalsproget, gebrokken godt nok, men de kan høre, at jeg taler sproget, så skal de jo alle sammen lette deres hjerter. Og de græder, og jeg sidder og trøster de her børn og krammer dem. Og det gør jo også ondt i mit moderhjerte, fordi jeg ser jo mine egne børn i de her børn. Det kunne lige så godt have været Adam. Og blandt de her børn, som står og fortæller mig, at jeg ved ikke, hvor min mor og far er henne, jeg ved ikke, hvad der skal ske med mig, der er der en lille pige i en pink kjole på 10 år, som jeg virkelig lægger mærke til, fordi hun græder ikke. Hun står bare sådan nærmest fuldstændig i chok, med helt blanke øjne og helt tomt blik. Og jeg spørger hende, hvor gammel er du? Og jamen, jeg er 10 år, og hvor er dine forældre? Jamen, de har været væk i et døgn. Og så står hun og fortæller mig, jamen, jeg ved ikke, hvad der skal ske. De blev væk, og jeg ved ikke, hvor de er henne. Og så fortæller hun, og så begynder jeg at græde, fordi jeg bliver simpelthen så rørt over, at hun står der fuldstændig sådan helt stiv i blikket, og fortæller mig det her, og græder ikke engang, selvom jeg bliver rørt. Og så står der en lille dreng bagved og siger, moster, du må ikke blive ked af det. Så bliver jeg også ked af det, fordi han kan se, at jeg græder. Og det er jo også forfærdeligt, at jeg sidder og græder. Det er de her børn, der lige står i en forfærdelig situation. Men jeg bliver simpelthen så rørt. Og så ender det med, at jeg kigger hende dybt i øjnene. Jeg holder fast i hende og kigger hende dybt i øjnene. Jeg bukker mig ned og kigger hende dybt i øjnene og siger, vi skal nok finde den.
vi skal nok finde dine forældre. Og jeg står og lyver for hende, for jeg aner ikke, hvor hendes forældre er hende. Jeg lover hende noget, jeg overhovedet ikke engang ved, om jeg kan holde. Men jeg har bare brug for at fortælle hende, at det skal nok gå, fordi at hun er helt ved siden af sig selv. Og vi står bare og kigger hinanden dybt i øjnene, og jeg siger det gentagne gange. Og så ender det med, at jeg sådan helt instinktivt bare holder hende ind til mig. Og bare krammer hende og holder hende. Og bare sådan, så hun kan mærke, du ved, at der er tryghed. Og fordi jeg tænker, at hvis det var mit eget barn, ville jeg ønske, at en anden forælder havde gjort det samme. Fordi det er så frygteligt, det der sker. Og så siger de der amerikanske soldater, nu skal vi videre. Vi skal tilbage til hotellet. Og der kan jeg bare huske, at de her børn begynder at råbe efter mig. Hvad skal der ske med os? Hvad skal der ske? Og jeg går derfra fuldstændig grædende, fordi jeg ved ikke, hvad jeg skal svare dem. Og jeg siger bare, vi skal nok finde jeres forældre. Vi skal nok finde jeres forældre i gode hænder. Og så er jeg jo nødt til at gå. Jeg efterlader bare de her børn. Og så er det endnu mere af min dårlige samvittighed over ikke at kunne hjælpe, ikke at kunne gøre noget. Og jeg tænker, hvad kommer der til at ske med de her børn? Kapitel 5. Et besynderligt sammentræf. Tid. Månederne efter Kabuls fald. Hjemme i Danmark former hverdagen sig, som den så ofte gør. Simijan afleverer børnene i skolen. Hun kysser sin mand. Hun skriver på en bog. Hun laver indslag til TV2. Hun skriver artikler til aviserne. Hun står op. Hun går i seng. Men oplevelserne og menneskene, Simijan mødte i Kabul, sidder fast. Det er egentlig ikke unormalt for hende, at det tager tid at decompresse, efter at have rapporteret fra et af verdens brandpunkter. Det har hun gjort mange gange før i sit arbejde som korrespondent. Men det er som om noget er anderledes den her gang. Hun kan ikke slippe det, hun mødte i Kabul. Især den lille pige med den pink kjole, som Simijan mødte i Kabuls lufthavn, står skarpt i hukommelsen. I drømmene ser hun den lille pige igen og igen. Hvad blev der af hende, tænker hun. Simijan kontakter de sociale myndigheder i Norge, for det forlyder, at nogle af børnene kom ud den vej. Det er også rigtigt, skriver de tilbage. 20 børn blev evakueret i dagene efter Kabuls fald. Mere information vil de ikke udlevere. Simijan opgiver at finde svar, men glemmer ikke pigen. Hun skriver på bogen om Afghanistan og Kabuls fald, og godt et år efter udkommer den. Og så sker der noget meget besynderligt. Altså, min bog er udkommet, og den er på bestsellerlisten, og den er stærk, og alt er godt. Og så sidder jeg derhjemme en dag med rod på gulvet, og børnenes legetøj ligger og flyder, og jeg sidder stadigvæk lidt drænet, fordi jeg bliver ved med stadig at få beskeder fra folk i Afghanistan, der vil have hjælp, og det er altså et år efter. Så ligger der en eller anden besked på Facebook med en lydbesked. Og jeg kan se, det er en afghansk mand, og jeg tænker, jeg kender ham ikke. Jeg sletter den, jeg overgår ikke det her. Jeg kan ikke rumme mere. Der går faktisk et par dage, og jeg har set den for et par dage siden, og nu sidder jeg igen og kigger på den. Så tænker jeg, nu lytter du lige til, altså det er nok en eller anden, der bare skal have din hjælp. Og så trykker jeg på knappen. Og så er det en dyb stemme, en mandestemme, der taler persisk, som siger, hej, jeg er faren til den pige i lufthavnen, som du krammede. Jeg tror, du vil blive glad for at vide, at hun har det godt. Det er derfor, jeg kontakter dig. Og jeg vil gerne fortælle dig, at hun i et år var i Norge alene, og vi blev genforenet med hende for nyligt efter et helt år. Og hun har talt rigtig meget om dig. Så jeg vil gerne sige tak for det, du gjorde for min datter. Og nu bliver jeg sgu rørt igen, ikke? Fordi hold kæft, mand. Han skal jo ikke takke mig for en skid. Jeg gjorde det, som var det mest naturlige for mig, men jeg tror, at det betød så meget for hende, at jeg forsikrede hende om, at vi finder dine forældre. Så hun har åbenbart fortalt sin far i telefon, der var den her dame, der krammede mig i lufthavnen. Og de har talt sammen i et år, og så endelig kommer familien til Norge og bliver genforenet med hende. Og tænk, at den her far har overskud og energi til at finde ud af, hvem var denne kvinde, der krammede min datter. Så han har fundet klippet på min profil, og så har han haft det overskud og kærlighed, at han bare lige vil informere mig om, at hans datter har det godt, fordi han vidste, at det nok ville betyde noget for mig. Prøv at høre, det er jo den største kærlighedserklæring, jeg nogensinde har fået i mit arbejde.
Og så kan det godt være, at jeg havde nedtur efter at komme tilbage fra Kabul og havde det hårdt. Men ved du hvad? Alt det var jo fuldstændig slettet i det øjeblik, og jeg kan huske, jeg begyndte simpelthen at græde, da jeg lyttede til beskeden, og så tænkte jeg, nej, det er en anden, der laver sjov med mig. Og jeg lyttede til den igen, og jeg græd, og jeg var bare sådan, nej, det er simpelthen løgn. ما یک ویدیویش پیدا کردم که احساسات خودت درک کردیم اونجا که همراه طفله که ما گپ میزدی او را دا خوش گرفته. Så sendte jeg ham en lydbesked og sagde, tak, men jeg skal være sikker på, hvem du er. Hvem er du? Altså, du skal dokumentere for mig, at du er hendes far, for jeg ved ikke rigtigt, om det er rigtigt, det du siger. For jeg troede ikke på det. Så sendte han mig billeder af hende, og så du ved, at jeg var fuldstændig... Tænk, hvis jeg havde slettet den besked. Og tænk, at den lille pige nu er blevet genforenet med sine forældre. Og jeg sagde bare tak til den her far, og jeg står virkelig i gæld over for ham resten af mit liv, fordi det, han gjorde for mig ved at informere mig om det her, det kan jeg aldrig tilbagebetale ham. Og så går der jo noget tid, og så tager jeg simpelthen til Norge for at møde hende. Altså, da jeg ser hende, genkender jeg hende jo med det samme, selvom hun er blevet ældre og et hoved højere. Og hun bærer sådan en sart rosa kjole og sorte strømpebukser. Og jeg krammer hende jo med det samme og taler farsi med hende og siger, ej, hvor er du blevet stor, var det dejligt at se dig, og ej, hvor har jeg savnet dig, og kønne pige, og jeg er sådan helt... Og så et par minutter efter, så kigger jeg på hende, så siger jeg på dansk, taler du norsk? Og så svarer hun på flydende norsk, ja, lidt. Og så kan jeg høre, hun taler jo flydende norsk, og jeg er jo helt blown away. Og så fortsætter vores samtale jo på norsk, hvor hun viser mig sine skolebøger. Hun viser mig de bamser, hun fik, dengang hun blev evakueret fra Kabul. At dem har hun fået i flyet af nogle norske folk, og dem havde hun stadigvæk, og hun synes, det var lidt svært at læse og skrive, men det havde hun lært, og så synes hun også, det havde været rigtig hårdt at være væk fra sin familie. Men nu var de jo genforenet, så hun var glad igen. Altså hun var sådan helt fattet og fortalte sin historie. Og hun hedder Sahar, finder jeg så ud af. Og jeg er mega, mega stolt af hende, fordi at hun har against all odds klaret sig og går i skole nu, og tænk på, at hun er en af de få piger fra Afghanistan, der nu får en uddannelse og muligheder. Hvis hun havde været i Afghanistan i dag, ville hun være en af de piger, der ikke kunne gå i skole, fordi det må de store piger ikke, og de må ikke arbejde, kvinderne. Så hun har jo fået endevendt sit liv på baggrund af en tragisk begivenhed. Hendes forældre er der, og det var simpelthen så rørende at se hende igen. Og jeg kan huske, at hun på et tidspunkt, hvor vi sidder og snakker, sådan holder min hånd og siger hun, jeg er så taknemmelig for at se dig igen. Jeg har tænkt så meget på dig. Og det var så dejligt at se dig igen i dag. Tak. Og så er jeg bare sådan, ja, i lige måde. At en lille 11-årig pige har det overskud at sige det til en fremmed kvinde, så er det fordi, at jeg på en eller anden måde har lagt et stort aftryk i hende, og hun har jo lagt et stort aftryk i mig. Så vi har jo sat aftryk i hinanden, og jeg føler jo, at det ligesom var den smukkeste bånd, jeg kunne binde på en virkelig tragisk historie. Det var en tragisk begivenhed, hvor der kom noget håb ud af den, og det tror jeg er vigtigt. Så når vi taler om verdens tilstand i dag, hvor jeg er bekymret for mange ting i verden, så husker jeg mig selv på, at der altid er håb. Simijan har set verden styrte i grus, men hun har også mødt og lyttet til en lille pige med en pink kjole. Tak for nu, og tak til dig, der lytter med til den her episode af Jeg har set verden styrte i grus, en podcast, som udgives af Caritas med støtte fra Danida. Interview og research stod Annette Lillør for. Episoden er produceret af Sissel Ørbæk med hjælp fra Anders Guldberg og resten af lydfolkene fra Her. Tak for at lytte med og lytte efter. Her kommer en kort epilog. Det vi skal huske på, det er, den her pige Pink fik opmærksomhed og rørte os alle sammen, fordi at der var en, der interviewede hende.
Der er masser af den slags piger derude, som aldrig bliver interviewet, som aldrig bliver filmet, som aldrig får et billede ud i verden, som lider, som slider hver dag, som bliver undertrykt, som lever i smerte, som dør, som bliver såret, som vi aldrig hører om. Så hun er jo bare et eksempel af mange, og jeg tror, perspektivet igen, konteksten er vigtig at huske på. Det var jo tilfældigt, jeg fortalte den historie, men jeg ved jo, der er millioner af den slags piger derude, som aldrig nogensinde får den opmærksomhed, de fortjener. Og det tror jeg, vi igen skal huske os selv på, at når vi bliver rørt over den her historie, så skal vi huske, at der er rigtig mange andre historier, som vi ikke har fået belyst, men som ikke desto mindre er lige så vigtige taler. Er der piger i Kabul, der græder over, at de ikke må gå i skole. Der er kvinder i Sudan, der bliver voldtaget. Der er børn i Gaza, der vokser op uden forældre, som er traumatiseret for livet. Der er børn i Ukraine, der oplever død og ødelæggelse. Mens vi taler her, så sker det lige nu. Og det tror jeg bare er rigtig vigtigt at huske os selv på, at vi skal være meget, meget taknemmelige for, at vi lever et godt og privilegeret liv, men vi har også en pligt. Altså jeg føler jo, at privilegier forpligter, og det tror jeg jo på. Og derfor så er det også min forpligtelse at sætte ord på de her ting og fortælle de her historier, fordi jeg tror på, at historier kan rykke grænser, og historier kan binde os sammen. Fordi historier og ord er mere magtfuld end våben, og derfor så skal historien have lov til at blive fortalt, også de små historier, som kan gøre stor forskel.